hun til at kappe båndene til de nærstående. Nu kommer natten mellem den 23. og 24. december, så der går alle folk ud, børn og voksne og gamle, og man hygger sig. Massive dopingprogram. Armstrong vendte sig indrømme brugen af doping i nat, når interviewet med Oprah Winfrey bliver sendt klokken 3 dansk tid. Derhjemme kan det ses på Discovery Channel og TLC. Folkeafstemning om EU-medlemskabet efter 2015, hvor der skal stemmes ja eller nej til et fornyet EU-medlemskab. Men EU er som en helt almindelig forening, siger Helle Thorning-Schmidt. Der er det heller ikke muligt at vælge. Thank you.
Zimmer mener sagtens, at det kan forsvares at lukke klinikken i dag for at tage til møde. Vi har forberedt vores patienter meget grundigt, og det er rigtig, rigtig vigtigt for os at kunne samles og vise, at vi bakker op om den